Here we go again. Vi er lige kommet i tanke om, måske det er i overskabet. Ej. Jeg synes, det er værd. Hvad med det der oppe der over? Jeg får bare dig til at gøre. All the dirty work. Kim, du er totalt modig. De kalder hende for modig, Per. Det står på hendes gravsten. Det er i kamp.